Alvaro. Sei lang. Ausland geboren. Klar, auf der Retour. Auch nochmal. Dreizehn. Aktiv,
Godt ord. Stå rigtigt, hvis du spiller noget foran. Godt ord. Næste, helt klar. God serv. Afstand til bordet. Nedbenet. Kubon. En af gang. Nede benene. Kom igen, Nora. Kom igen. Fokus. Ja.
có nuôi cho nên con đúng rồi. Con rồi, con rồi. Phải chết. Ok rồi, ok. Hit the ball. Yes, no. Got. Double lung. Okay.
Ny bold. Klar efter retur. Okay. Godt, ja. Sådan. Fremad, fremad. Jeg var meget sikker, at jeg er bedre Godt, Jonas. Tak så. Turspil forhånd. Turspil. Kom så nu. Det skal ikke bare sidde ned, så er det på godt. Skal det faktisk være nemt, så er det godt?
Det skal bare ringe med. Spil frit. Hvor var det? Også klar med forhånd til nummer 2, ikke? Kom nu. Kom igen. Nu har Nora god retur. 20 år spil med formen.